That's how you know you fucked up. Jeg sidder lige og redigerer en video. Ikke den, du ser nu. Men en anden video. Jeg er ved at være færdig med min frappé. Og det gør mig ret ked af det. Og jeg har lyst til en til for at kunne fortsætte den redigering. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve at lave sådan en her selv. For hvis jeg kan det, så kan jeg spare en masse penge og tid. Jeg ved ikke, om det er en dum idé. Det er det, jeg skal prøve nu. Vil du med? Jeg holder lige en pause med redigeringen. Jeg lyder som en nørd. Jeg har næsten ikke mere iskaffe tilbage, og jeg har brug for iskaffe til at komme igennem redigeringens proces. Kan vi lige få styr på lyset engang? Er der ikke en, der kan komme og hjælpe mig med det? Jeg vil ønske, at jeg havde en anden lysmester. Jeg er lidt bange for at filme herude i køkkenet, fordi lyset er for godt til at være sandt. Føler jeg. Ej, nu bliver det mørkt. We don't like that. Jeg er bange for mørke. Do I look fat? Just tell me, I need to know. Just like 20 pounds overweight. We're best friends, so you can help me. Vi har bare god kommunikation med dig. Vi kan bare... Au. Den er større end mig, den her blender her. Ej, det er den ikke. Det er lidt svært at være større end mig, tror jeg, fordi I'm big. Jeg giver McDonald's alt for mange penge, og det gider ikke sponsorere mig, så jeg bliver nødt til at tage kampen op selv. That's what I'm doing right now. I'm taking the fight. Jeg starter et movement. Jeg drikker for pæ og spiser maggen for meget. Fordi at jeg bor 3 minutter væk i bil, så det er bare en... Au, den kan ikke komme ind. What the fuck? That's what she said. Hvor er mit kaffeshot? Nå ja. Jeg har forberedt et kaffeshot. Og de alligevel har tænkt mig at prøve at lave min egen frappé, inden jeg skulle redigere. Men så havde min far købt en frappé. Så drak jeg den i stedet for, fordi den rører lige ned i halsen. Altså, man nærmest sluger den på en eller anden måde. Altså, what she said. Det er ret magisk. Vi lever i en magisk verden. Det måske være mig, der gør det, jeg ved det. Voilà. Jeg skal altid snakke i 40 år, men det er fordi, jeg savner at snakke med dig. Jeg føler lidt, det er en vlog, det her. Agtigt, I don't know. I don't know anymore, like, I don't know, like. I feel like. Ej, jeg har lige rettet på dig. Kan jeg måske løfte det her lidt? Løfte sløret. For hvem jeg er. Så. Ad, prøv at se min mave. Jeg lover, jeg ikke er gravid. Jeg har bare overspist, ikke? Det gør jeg lidt for ofte. Den tager jeg med min therapist. Lad være med at... Den tager vi to ikke. Jeg har hentet is. Det er en vegansk is, lavet på havremælk. Den har jeg aldrig smagt før. Vi har ikke sat noget musik på. Jeg har fundet så gode sange. Jeg vil gerne køre en tur med dig en dag, og så skal vi høre musik. Den her har du hørt. Still like, still stopping. Jeg hælder det bare i den her. Det var bare mig, der har drukket af den. Jeg tror, man lige skal måle en gang. Så meget her mælk vil jeg gerne have i. Og så hælder jeg mit shot i her. Så har du opløst kaffen i mælket, og så kan du hælde det her ned. Det så jeg en gøre på YouTube, så jeg gør det samme. For jeg er unik. Jeg skal nok linke ham her. Det er ham, der har vist mig opskriften. Han har vist mig den personligt. Hvor min isterning er? Glemte jeg derude, hvor jeg er dum. Nej, det er her. Nu kommer jeg til at poppe. Ligesom min lort. Det er ikke så godt. Men du sætter jo bare så meget kaffe i, du vil have. Jeg synes bare, jeg kan godt lide, den er lidt stærkere. I betrækket har jeg gjort det her ordentligt. Jeg laver seriøst aldrig smoothies. Smoothies! Hvad er det det? Nu sætter vi vores vaniljeis i. Du ligner ikke en, der stoler på mig. Det er også forståeligt, når jeg plejer at fæle i et køkken. Men det er sådan, han siger, man gør det. Jeg skal nok linke ham. Jeg elsker den her lyd. You're aggressive. Den begynder at blive aggressiv. Nu dufter det fra frappé. Ej, jeg ønsker, du... Okay, hvad hedder det? Min far lige kørte op for at købe en til frappé. Fordi han også selv ville have en. Så kan jeg lige smage, om det overhovedet smager af den rigtige. Alt det flydende kommer først. Jeg vil også have noget af det chunky med. Og det kommer bare ikke med. Det er sådan her. Så scooper jeg det. Se, så fik jeg også igennembrugt en plastikkop. Det var meget svært, hva'? Wow. Det ligner jo som taget af et modblad.
Ej, det er mere som taget ud af McDonald's menu kort. Det her, det er min, det er deres. I'm like so proud of myself. Like, I'm not gonna lie. Jeg har ikke tænkt mig at putte flødeskum på, for jeg hader flødeskum. Bogstaveligt talt. Det er det tørfe, vi har meldt. Hvor er det, vi har købt det henne? Jeg tror, det er købt i sådan noget Ingo. Vi laver lige sådan en snegl på toppen. Hvad sker der her? What is happening here? Skal jeg lige prøve at smage? Jeg tænker stadig. Den er god. Men den er ikke mega god. Det er Mac'ens. Den her, den er meget mere cremet end min. Min, den er også okay, hvis man overgår at stå og blende. Jeg synes, Mac'ens er lidt bedre. Det må jeg sgu give dem. Men det er heller ikke, fordi min er dårlig. Hvis du nu tilfældigvis også vil prøve at lave den, så skal du sætte flere isterninger i. Jeg satte en hel kop, for det tænkte jeg var nok. Men det var det ikke. Den smager ikke nøjagtig af Mac'ens. Men den er heller ikke dårlig. Jeg giver den 7 ud af 10. Den mangler det her cremethed. Creme fraiche? Nej. Tænk, du sidder og kigger på mig. Der er så mærkeligt. Tænk, du ikke har noget liv. It's the having no life for me. Bare lidt mere vaniljeis og lidt flere isterninger, så var den der altså. Udseendet har den i hvert fald med sig, kan man jo sige, men det har den jo for mig. Skal vi lige sætte os her og snakke, fordi... kunne man være grimmere, tror jeg. Hun er min, na na na. Jeg har endelig fundet de her natbukser frem. Jeg elsker dem så meget. Det er det mest behagelige at have på, men det er ikke altid de særlig flotte. Og det synes jeg er øv. Så jeg vil virkelig gerne designe min egen. På en eller anden mærkelig måde. Jeg ved ikke, hvordan man gør, eller hvem man skal tage fat i. Der er folk, der har spurgt, om jeg kan lave netbooks og merchandise. Det ved jeg ikke, hvorfor de har spurgt mig om, men... jeg troede, det var ved at falde. Køleskabet sagde en mærkelig lyd. Hvorfor skal køleskab altid snakke? Jeg gad også godt lave glas, men ikke glas. Jeg kan godt lave sådan nogle her. Sådan en her kop, men hvor der ikke står Starbucks på. Men sådan en, man kan genbruge og have med ude i bilen, fordi jeg elsker at køre bil. Og man kan ikke rigtig have et glas med ude i bilen. De hedder tumblerkopper, tror jeg. Det skrev jeg søgt ned i mine noter. Det skrev jeg i starten af 2019. Jeg har også lyst til at åbne min egen café, hver gang jeg går forbi en café. Det synes jeg ikke, det kunne være sjovt. Og jeg kan stå og lave iskaffe og... Gud, jeg skal redigere. What the fuck? I totally forgot.